nede på erhvervsklimiet fandt ud af, at det egentlig godt kunne. Jeg hedder Jakob Køge, jeg er 31 år gammel. Jeg er indkøber. Jeg sidder til daglig og har møder med leverandørerne over vores data, plus vælger, hvilke varer vi skal have ud til vores butikker og online webshop. Der er ikke en dag, der er ens. Jeg er en person, der ikke sådan rigtig har kunnet finde ud af at sidde stille i skolen, så jeg skulle hurtigt ud og tjene nogle penge. Jeg har stået mange år i butik, faktisk også på 24. Undervejs synes jeg, mange udfordringer. Valgte jeg at starte på som handelsøkonom, hvor jeg så blev lidt mere rustet i forhold til en masse fag og fået en bedre forretningsforståelse. Og så efter det, så valgte jeg at søge tilbage på 24 og kom op på vores hovedkontor, hvor jeg i dag så sidder som indkøber. En uddannelse for mig gav mig lidt mere blod på tanden, fordi jeg har aldrig rigtig været sådan en, der er glad for at gå i skole. Jeg var så ude og køre som sælger, fordi jeg altid via butikken og har godt kunne tænke mig at prøve mig som sælger. Så det med, at der er et praktikforløb, hvor du kan komme ud og prøve dig selv af i nogle virksomheder, synes jeg er en fed ting. Så jeg synes, det er super fedt at lære om synergierne i virksomheden, hvordan de forskellige ting fungerer, plus at få en meget bredere forretningsforståelse. Vi arbejder med en masse forskellige mennesker hele tiden, så det med at have en forståelse for, at vi alle sammen er forskellige, det synes jeg er noget, man kunne tage med dernede fra. På uddannelsen havde vi et fag, som hed indkøb logistik, hvor der var mange generelle ting, som jeg bruger i dag. Prognoseudregning, behovsanalyse. Jeg kan godt finde på at anbefale uddannelsen til folk, der ligesom mig havde lidt problemer med at sidde stille i skolen, og som har brug for at finde ud af, at de godt kan, og få lidt mere selvtillid.